Jeg har en hund med fire poter. En på hver sit ben. Foran sidder. Nej, bagved. Ah, kan I huske den? Jeg har en hund. Velkommen til den her video, hvor vi i dag skal finde ud af, om vi overhovedet kan finde ud af at være forældre. Vi har stadig lidt tid til at øve os. Jeg føder jo først om nogle måneder. Vi skal teste i dag, om vi bliver gode forældre, eller om vi bliver dårlige forældre. Vi har fundet nogle tester på internettet. Og dem kan man altid stole på. Det har vi fundet ud af. Ja. Og derudover skal vi også hygge med jer, som altid. Og måske lave en TikTok julesnack, som I også kan prøve derhjemme. Og jeg vil bare lige sige, hvis I kan se vores sidste video, hvor vi pynter hele det her hus op og får sat det her smukke juletræ op. Så husk lige at se vores sidste video. I kan se den lige her ved kortet. Kortdansen. Og oh, Jasmin, der står en masse julekalender der. Skal vi lige åbne? Vi har 5. december i dag. Wow, den ser lækker ud. Den var god. Mika og jeg, vi laver sådan en julekalender på vores TikTok og her på YouTube Shorts, hvor vi giver hinanden gaver hver dag. Og så skiftes vi ligesom. Og den første gave, jeg fik af Mika, det var den her. En chokolade julekalender. Og jeg har faktisk ikke været så god til at få dem åbnet. Jeg tror kun, jeg har åbnet nummer 1. Og det er altså den 5. i dag. Ej, hvad filen er det her? Den går. Skulle jeg dagen med dig? Det er fint nok. Det går nok. Og så har vi jo vores Kims julekalender. Den skal altså også lige hurtigt åbnes. En American Grill Chips. Den kan jeg godt lide. Den er meget god. Den her, den er til dig, Balu. Skal vi finde femmeren sammen? Der. Nej. Der er mange godter i, Balu. Skal vi se, om vi kan lave nogle seje tricks? Åh, det ligner sådan nogle små pøller. Viste han den bare? Og nu du skal lave tricks. Danse. Dip-di. Flot dans. Flot, Balu. Sit bare. Næsten god. Sådan ser han altså ud, når han leger død. Han er ikke så god skuespiller, som jeg nok kan se. Tømmer du opvaskemaskinen, Jasmin? Nej, jeg sætter i. Nej. Hvad laver du? Jeg sætter i opvaskeren. Hvorfor har du de der trusser på? Det er jo dig, der har givet mig min gave i dag. Jamen, hvorfor har du dem på uden på bukserne? Du har dem der også uden på. Nå ja. Vi har fået et kæmpe, kæmpe, kæmpe spejl hjem. Wow. Det spejl, vi skal hænge på den væg. Fordi her har bare været tomt i noget tid. Og så tænkte vi, at et spejl kunne være nice. Lige præcis. Sådan, så når man går forbi, så kan man lige... Hi, baby. Man kan ikke helt tage dig seriøst med de der. Måske skulle jeg heller ikke snakke. Lad os lige få det pakket op. Hvad sker der? Vi skal jo lave en ny video, hvor vi laver en hule ud af pap. Ja, det er faktisk en god idé. Så, her har I videoen. Vi bygger en hule i stuen af pap. Nej! Ej, hvor er det stort. Det er kæmpe stort. Jeg er bange for, at det sådan knækker. Man kan også noget, fordi det bor på midten. Sådan der. Vi prøver lige at få det her pakket ordentligt ud. Lad os prøve at se, om det her overhovedet er den rigtige afstand, Jasmin. Kan du få den til at passe over ved dig? Nej. Der sidder den der. Kæft, det er godt. Bare der ring. Kan du lide det? Ej, skulle det have været lidt højere? Jasmin, det er for sent. Nå, nu ser det sådan her ud. Meget bedre. Altså, nu kan man se, hvordan man ser ud, inden man går ud af døren. Og det er kæmpestort. Vi skal i Netto. Og det skal vi simpelthen, fordi vi skal lave en mega viral TikTok julesnack. Og den her TikTok julesnack, den ser også virkelig lækker ud, og den ser rigtig ægte ud, det den skal forestille at være, så vi glæder os til at lave den. Og til den her TikTok skal vi bruge nogle helt bestemte ingredienser. Vi skal bruge Oreos, smørost, sukkerpops og flormelis. Lad os gå til betaling. Det bliver virkelig lækkert, det her. Så er det aftensmad, hva' Balu? Mig og Balu, vi skal spise sammen i dag. Nej, desværre. Du får ikke lov. Næsten lige så lækkert som teriyaki laks plats. Hvad sagde du lige? Kan vi lige få en replay? Laks. Vi skulle til at lave den her TikTok julesnack, og den kommer lige om lidt. Vi var bare sindssygt sultne, så vi blev lige nødt til at lave aftensmad. Men mens vi lige gør det, skal vi lige spørge dig, Jasmin. Hvordan går det med din mause? Det går godt. Vi kan lige få en update på størrelsen her. Det er svært at se i sådan nogle smækbukser, men der er skrald på. Skrald på. Der er los på. Der er fart på. Vores lille datter derinde er altså meget livlig. Hun sparker løs og vender sig. Jeg har mærket det hver dag. Flere gange om dagen. Når vi har været til scanninger, så har scanningsdamen sagt, wow, der er godt nok liv i den pige, var. Ja. Fordi hun ligger bare og vender sig. Men ja, alt går godt. Altså, jeg kan ikke rigtig, for at være helt ærlig, mærke, at jeg er gravid. Så jeg føler mig meget heldig. Jeg kan kun se det på min mave. Og så kan jeg mærke det rigtig meget på min appetit. Jeg spiser meget. Men du er ikke kvalme os noget mere, vel? Slet ikke. Jeg drømte i nat, at vi havde fået vores datter, og babyen faldt ned fra sengen og brækkede næsen. Jeg kan huske, at jeg græd i drømmen. Og min mor, som er sygeplejerske, hun kom og satte babyens næse på plads. Ej, det var en grusom drøm. Jeg gjorde sådan her under babyen, fordi der kom blod ud af babyens næse. Det var bare en drøm. Men det er godt, du får dit lærestreg i din drøm, i stedet for at det sker i virkeligheden. Mm. Vi er nået til det her lækre eksperiment, som I har set på TikTok. Eller I har ikke set det. Nej. Men I kan se det her. Som I kan se, så har vi unge fundet på en rigtig viral og sej juleting, som vi skal prøve nu. Vi har jo faktisk lavet mange sådan nogle afprøver TikTok-snacks. Og nogle gange har det virkelig været nice. Og andre gange har det virkelig været... Lort. Det smager bare ikke godt. Men vi skal bruge en masse Oreos, så lad os lige pakke den op. Og jeg vil lige sige, at jeg kan huske en
engang, så lavede vi altså nogle Oreo-kugler, som var med de her to ting. Kan du huske det? Det kan jeg godt huske. Og det smagte voldgodt. Det smagte så godt. Let's go. Ej, det smager så godt. Ja, det smager sygt godt. Så vi har ikke en foodprocessor, så vi har et problem. Vi prøver. Vi skal faktisk bruge to pakker, og nu er der kun ikke engang to pakker. Vi skal creme i. Åh nej, nu bliver det spændende. Jeg føler ikke, det her kommer til at gå. Mika han sagde, at det ville gå. Jeg føler det ikke. What? Du havde ret. Jeg sagde det jo. Det fungerer heller ikke super godt, men. Nu er det blevet som sand. Altså, wow, vidderligt. Det er altså godt klaret. Det er sand. Nej, det er ikke sand. Det er spiseligt sand. Så skal vi have 150 gram Philadelphia i, og ikke noget med smag i. Prøv at vej, hvis vi tog sådan noget... Sauce med onion. Præcis. Barndomsminder. Ja, det skal lige ældes det her. Det tager nok lige lidt stykke tid. Så skulle man gerne have sådan en her lækker dej. Den er rigtig klattet. Jeg er også simpelthen så smart at ælde det her op i min t-shirt. Smart. Godt tænkt, Mikkel. Det skal man ikke gøre til jer derude. Og så er planen egentlig at forme en form for grænkogler. Og det her bliver lidt spændende. Og sikkert også lidt messy. Men det må det godt blive. Hvor store skal de være? Sådan her måske? Ej, Baloo. Baloo. Oh. Prøv at se, hvad han har lavet. Ej. Baloo. Det ligner... Jeg skal ikke snakke om det. Ej. Men ej, hvad? Det skal være mere på køl. Det går nok. Nej, prøv at se. Det er jo sådan... Ej, jeg prøver at lave en. Ej, du kan se det her. Sådan. Nu prøver jeg også bare lige at gøre noget med den her. Men ja, den falder lidt sammen. Sådan er det nu engang. Ej, det er så sjovt. Det er sådan en jelly-klam masse. Og så skal vi have fat i dem her. Sugar Pops. Okay, og så tror jeg bare, man skal gå i gang med at stikke dem ind. Nej, det kommer til at tage 100 år, det her. Ja, det gør. Så er der simpelthen kommet chokopops på. Det ligner kogler nu, synes jeg. Ja, altså din ser meget flot ud. Jeg synes også, din er god. Man kan sige, min den er mere lukket, og din det er sådan en åben en. Ja, og nu skal der sne på, det vil sige flormelis. Sådan her. Skal der også bare på din? Yes. Wow. Sådan. Det ser da meget flot ud. Skal vi smage den? Test tid. 3, 2, 1. Det her smager så lækkert. Hold da op. Ej. Det er godt nok en kage, der ved noget det her. Det smager virkelig usundt. Mm-hmm. Det der Oreo-creme. Men det er også lidt kvalm. Jeg kan godt mærke, at hvis jeg spiser sådan en hel en her, så får jeg det dårligt. What? Det gør du ikke? Nej, jeg skal da spise den hele. Okay. Jeg er også gravid. Prøv at se, hvor fedt den er. Den er godkendt. Det er også dejligt med det der knas udenpå. Og det passer virkelig godt sammen, faktisk. Men altså, hvis man lige tænker over, hvor mange Oreos der bare er i sådan en her grænkogle, plus der er det der creme i, og der er chokopops, så er det nok ikke den sundeste kage, nej. Men det er kage jo heller ikke generelt. Det er sundt i en vis mængde, ikke? Ja, hvis du tager sådan en her. Nej. Hvad vil du give den her fra 1 til 10? 8,5. Jeg vil give den 9 ud af 10. Hold nu op. Puha. Et lille godt tip, det er måske at putte den her dej i køleskaberen. For den er lidt fedtet. Hørte du, jeg sagde køleskaberen? Sagde du? Vi kan ikke finde ud af at snakke. Jeg er mega glad og mega stolt over endelig at kunne snakke om noget, som vi har arbejdet på i et godt stykke tid nu, sammen med de sødeste og de sejeste mennesker. Som I nok ved, så har jeg mit tøjbrand Desiree. Og selvom jeg har været super vild med tøjet, vi har fået lavet osv., så har det nok ikke været 100% spot on. For cirka 4 år siden mødtes vi med menneskerne bag Sisters Point, og vi klingede mega godt sammen, vi havde god kemi, og de har næsten 30 års erfaring inden for tøj og hele det her marked. Vi slog hovederne sammen, og nu har Jasmin simpelthen smeltet sit tøjbrand Desiree sammen med Sisters Point til et nyt brand, der hedder Sisters Point XX Desiree. Og det tøj, det er spot on. Jeg føler, at det her collab giver så god mening, og jeg er mega stolt over den første kollektion, som I også lige kan få lov til at se nogle klip af lige her. Jeg er rigtig stolt af dig, Jasmin. Tak. Jeg håber også, I derude vil tage rigtig godt imod Sisters Point XX Desiree. Og det er faktisk så splinter nyt det her, at jeg ikke engang selv har fået tøjet hjem endnu. Men jeg var ude på shoot i de klip, I også lige så, og tøjet er blevet helt perfekt. Altså, jeg er helt forelsket. Det kommer til at nå helt nye højder, kan man sige. Det tror jeg også. Forudbestillingen er allerede i gang, så hvis I vil have noget af det her tøj, så skal I gå ind på sisterspoint.dk eller tjek linket i beskrivelsen. Jeg er så spændt på at høre, hvad I derude også synes omkring de her nye styles og det her nye brand, så I må endelig skrive ned i kommentaren, hvad I synes. Så vil jeg læse dem igennem og svare lidt og like lidt. Det er lidt hyggeligt. Hvad lyder du stolt af, hvad mor har opnået, hva'? Skal vi lave en lille trøje til dig måske? Så er vi simpelthen nået til det, videoen handler om i dag. Og det er rigtig spændende. Vi har fundet nogle forældreteste på nettet, og vi ved faktisk ikke helt, hvor gode de er. Det var svært at finde nogen, men vi synes, det var en sjov idé. Vi skal teste, om vi bliver gode forældre, eller om vi bliver dårlige forældre. Og måske også bare, hvilken type forældre vi bliver. Jeg tror da nok, vi skal blive gode forældre. Det tror jeg også. Altså, vi skal nok lige finde ud af, at vi har aldrig prøvet at være forældre. Nej, og man er jo mennesker. Alle forældre laver fejl. Man kan ikke være perfekte forældre. Man kan ikke være perfekte mennesker, så derfor kan man heller ikke være perfekte forældre. Vi går meget op i, at vi skal være kærlige, og vi skal give dem en god opvækst med tryghed og glæde. Jeg føler også bare, at hvis man har kærlighed i sine relationer, så skal det nok gå det hele.
Den første, jeg har fundet her, den hedder, hvilken forældretype er du? Spændende. Siger du først nej, og så ja efter 5 minutters plageri, eller forventer du lidige børn, der følger reglerne? Så det er sådan noget med, hvad man gør i forskellige situationer. Åh, nej. Er du klar til at smile? Ja, og vi skal være ærlige. 100% ærlige. Let's go. Dit barn vil have en is før aftensmaden, og du svarer automatisk nej. Barnet giver sig ikke og begynder at skrige efter is. Hvad gør du? 1. Siger ok, så tag da en lille længe. Siger nej igen, men det er sjældent et problem, da mit barn ikke plager. Viser forståelse for, at barnet vil have is, men forklarer, at det ikke kan lade sig gøre før aftensmad. Okay, den er rimelig lige til, hva'? Ja, det er 100% et. Ej, det er 3, at man forklarer barnet, hvad der foregår. Ja, det er svært at sige, før man står i situationen, men jeg tror simpelthen, at jeg vil stadig til at give mig. Når vi står i situationen til den tid, så er vi bare sådan, nu holder du din kæft! Ej, så lader vi ikke. Men det er bare mere, om man vil give sig at være sådan, så tag en lille is. Det er jo svært, når man er i situationen, sikkert. Ja. Men det er nok en god idé at sige, jeg forstår godt, du vil have en is, men det er vigtigt, at vi spiser aftensmål først. Ja. Nu tager vi den, så ser vi, hvad der sker. Ja. Nummer 2 spørgsmål. Hvordan reagerer du, hvis dit barn får et raserianfald, når du henter dem i institutionen? Mit barn må selv bestemme, hvornår han er klar. Jeg forsøger at berolige mit barn. Hvis det ikke lykkes, bærer jeg ham hjem. Jeg slæber afsted med barnet under armen, uden jakke og sko. I hvert fald ikke den sidste. Midterste. Det vil jeg gøre. Altså, man kan da ikke bare, hvornår han er klar. Den første, mit barn må selv bestemme, hvornår han er klar, så mister barnet respekten for en. Og hvad hvis man skal noget? Altså, og sådan, hvis det ikke lykkes, bærer ham hjem. Det behøver ikke at være voldsomt. Det er jo bare sådan, kom her, nu kommer du simpelthen med. Ja, for det gider ikke det der. Ja. Ej, hvor bliver vi gode forældre? Der kommer til at sige sådan, I bliver lorte forældre. I klarer desværre ikke testen. I skal ikke have børn. Nej. Nummer 3. I skal have fisk til aftensmad, og dit barn nægter at spise det. Hvad gør du? Laver spaghetti i stedet. Barnet skal spise, hvad der bliver serveret. Siger, at barnet skal prøve at smage. Nu begynder det at blive lidt mere neutralt, ikke? Jo. Nummer 3 siger, at barnet skal prøve at smage i hvert fald. Det er en muster. Men jeg kan ikke finde ud af, om nummer 2... Nej, jeg tror 3. Jeg tror faktisk ikke, at det er sundt, det der med at tvinge et barn. Nej, jeg ved det godt. Men så kan det nemlig være sådan, at jeg vil bare gerne have is, så jeg lader være med at spise fisk. Ja, men man skal lade være med at sige, åh, du kan ikke lide det, okay, du skal nok få spaghetti. Det er godt det der med at sige, okay, men du kan ikke bare sige, at du ikke kan lide det uden at smage. Du skal lige smage, og så hvis du virkelig ikke kan lide det, så har vi rugbrød. Siger det barn, der skal prøve at smage. Ja. Dit barn vil gerne være oppe til senere onsdag aften, fordi I hygger jer. Får barnet lov? Overhovedet ikke. Sengetiden skal overholdes. Jeg siger nej og forklarer hvorfor. Selvfølgelig, hvis barnet vil. Den er svær, fordi det er sådan, hvorfor er der ikke en, der sådan, hvis vi har lyst til det, så ja. Forstår du, hvad jeg mener? Hvis vi nu hygger os rigtig meget, og sådan, det kunne faktisk være lidt hyggeligt at gå en halv time over. Ja, jeg tror, vi er lidt for meget sådan nogle hyggemennesker, Jasmin. Jeg tror, at det er nej, og så forklare hvorfor. Men nogle gange tror jeg også, at det vil være fint nok at gå lidt over tid. Ja, selvfølgelig. Men ja, det er nok den her, der er mest, fordi det er jo også bare sådan, selvfølgelig, hvis barnet vil. Den går jo ikke. Jeg siger nej og forklare hvorfor. Ja. Dit barn plager om slik i supermarkedet. Hvad gør du? Du siger ja til en lille pose for at undgå skrigeri i butikken. Du anerkender, at det ser lækkert ud, men siger, at det må vente til weekenden. Ja, det er indtil videre. Ja. I bestemt tone gør du klart, at det er der slet ikke nogen taler om. Det er toren. 100%. 2. Du får en henvendelse fra læreren om, at dit barn ikke opfører sig godt i timerne. Hvad gør du? Jeg tænker, det er nok bare en fase. Jeg snakker med mit barn om det og forventer bedring. Jeg bliver tosset og kræver ekstra lektielæsning hjemme. Ja, 100% den sidste med at blive tosset. Og stuerest og faktisk også klap bag. Det er toren. Jeg føler også, de er meget ekstreme, nogle af dem. Dit barn har spildt is ud over hele bagsædet. Hvad siger du? Det er sidste gang, vi spiser is i bilen. Nej, det skal man faktisk ikke men sige. Men kunne man finde på at sige det? Det vil jeg 100% gøre. Jeg vil være sådan, at det gjorde du bare ikke. Jasmin! Jeg tror, hvis man siger det sidste gang, så er det sådan frygtet. Ja, og det er jo ikke med vilje, spilder. Nej, det er også det, de skal lære at forstå. At vi tilgiver dem. Vi kan godt se, at deres intention ikke var at spille med spilder. Også at de lærer, at det er okay at begå fejl. Det er okay, men næste gang må du gerne sige til lidt før, så du kan få lidt papir. Den er god. Stakkels lille ven, sikke du har spildt. Ej. Så lærer de at få ondt af sig selv at være sådan, og jeg dur ikke til noget. Ja, plus det er dem, der har lavet en fejl, så de skal også sådan, du ved, vide, at til næste gang skal de ikke spille is i bilen. Ja, og så det der med papiret, så har de lært det. Ja, den er god. Jeg vil sige, den er også lidt nem, eller hvad? Ja, den er lidt nem. I skal til fødselsdag hos svigermor, og dit barn har taget sit gamle plettet tøj på til anledning. Hvad gør du? Jeg viser forståelse for valget, men forklarer, at vi skal holde fest i dag, og derfor skal være lidt fine. Jeg synes ikke, at tøjet er pænt, men okay da. Aldrig i livet. Gå ind og skift. Nummer 1. Vi trykker bare, så ikke. Okay. Calculating results. Du er meget autoritær. What, det havde jeg ikke forventet. Jeg synes, vi har været mega søde. Du stiller strenge krav til dit barn og lægger vægt på lydighed. Det er også godt med lydighed. Fordi du er så optaget af, at dit barn skal følge reglerne, kan det ske, at du glemmer at tænke på dit barns følelser. Det føler jeg ikke er rigtigt, det der. Det kan da godt være. Du er optaget af kontrol og af at sætte regler, som dit barn skal følge. Du ønsker ikke at forhandle med dit barn. Tydelige grænser er rigtig godt, men måske du skal sænke skuldrene lidt.
What? Jeg synes, vi svarer sådan nogle ting med, jeg viser forståelse. Ja, vi prøver bare en test endnu. Jasmin, skal nu testes. Hvilken type mor er du? Ja. Er du afslappet, fortravlet eller perfektionistisk? En god blanding nok. Lad os begynde. Du har lige født jeres ønskebarn og ligger træt og lykkelig på sygehuset. Hvad gør du? Laver knibeøvelser og afprøver de forskellige armeteknikker, du har læst om inden fødslen. Tænker, det er tid til at komme hjem efter en time. Samler kræfter i sengen og lader mig opvarte af far og diverse barselsgæster, der dropper forbi. Den er faktisk svær. Jeg kan godt se mig selv i alle tre, men jeg tror faktisk, jeg mest er til tredje. Tredje simpelthen? Jeg ved det ikke. Det kunne også godt være det nummer to. Det er meget sødt. Ja, men det er sødt, men jeg ved ikke, om det er ægte. Jeg kunne også godt være nummer to. Vi skal ikke bare tage den for sjov. Tænker, det er tid til at komme hjem efter en time? Nej, det tror jeg altså ikke. Jeg tror også, det er den der. Siger du nummer tre? Jeg siger nummer tre. Din lille skat skal fejre sin første fødselsdag. Hvad planlægger du? Hun får ekstra mange kys i dag, men hun forstår det jo ikke endnu, så festen må vente. Har lige fået presset både et arrangement for venner, familie og vuggestue ind i en weekend. Ja. En lille hyggelig familiesammenkomst med økoboller uden sukker på ønskelisten står der trælegetøj. Måske nummer to. Ja, du laver sådan en helt arrangement. Ja. Ligesom vores gender reveal. Ja. Jeg stod ikke for en skid med gender reveal. Det var hende, der altid skal gøre ekstra meget ud af alt. Men det er også helt fint. Det er hyggeligt. Jeg nyder det stadig at være med. Godt. Ej, du er også med. Jeg er sådan bare med på sidelinjen. Ikke har styr på noget af det der planlæggeri. Jo. Nytårsaften er lige om hjørnet. Hvad skal I lave? Kom til at sige ja til to arrangementer, så vi har først en middag med et hold venner, før vi skal videre til en anden fest. Det er overhovedet ikke dig. Nej. Er inviteret til dejlig middag og fest med vennerne, hvor der er plads til, at ungerne kan blive puttet i et værelse ved siden af. Vi hygger lidt herhjemme, for det er vigtigt ikke at forstyrre søvnrytmen hos store og små. Det er nummer to. 100%. Arbejdsdagen er ved at være slut. Hvad tænker du på den sidste time? Jeg arbejder deltid, så der er altid god tid til at bage en spældbolle før. Ja, det er ikke mig. Nej. Jeg burde jo have hentet nu, men jeg skal også lige nå dit og datter. Ja. Ingen stress. Barnet hygger sig jo nok, indtil jeg kommer. Det må nok være nummer to. Den er ikke god, men jeg vil være ærlig. Yeah. Jeg burde jo have hentet nu, men jeg skal lige nå at poste det her og gøre det her arbejde. Det er tid til at spise aftensmad. Hvad gør du? Har været i kolonihaven og hentet friske grøntsager til bønnesalaten. What the flip? Takeaway igen. Indkøb må vente til weekenden. Ja, tredje var det. Bikser lidt sammen med nogle rester i køkkenet og koger lidt pasta til. Åh, det kunne også være dig. Det er nummer to. Åh, du er hudløs ærlig, du er. Ja. Du hører en masse snak om lejeaftaler i institutionen. Hvad gør du? Måske er der nogen, som har tid til at tage mit barn med hjem. Ingen panik. Så længe barnet ikke beder om en lejeaftale, er behovet der nok ikke. Planlægger en klippeklistre aktivitetsdag derhjemme for et par af børnene på samme alder. Så kan de også få en fridag fra institutionen. Nok nummer tre. Ja, selvfølgelig. Ja. 3, 2, 1. Den afslappede mor. Du tager tingene, som de kommer, og synes, det hele går godt. Du er god til at finde balancen mellem alt det, du skal nå, og glemmer ikke dig selv. Dine børn nyder helt sikkert, at du befinder dig godt med morrollen. Pas på, at den afslappede attitude ikke bliver til dovenskab. Hvis jeg kender en, som ikke er doven, så er det Jasmin. Hvad er det et modsatte ord af doven? Produktiv. Du er produktiv, effektiv, frisk, du er frejdig, du er flad. Det er min tur. Hvor god en far bliver jeg? Jeg er faktisk lidt bange for, at den her forældretest, vi tog før, at det var mig, der gjorde, at I blev den autoritær. For jeg føler faktisk, at jeg er lidt autoritær, men på samme tid er jeg altså rigtig kærlig, så det er ikke fordi, jeg vil være sådan striks og sådan... Og problemet er, at jeg er lidt striks over for dig nogle gange. Ja, det. Men jeg er så kærlig at sidde over for Baloo. Hvis vi kommer hjem, og Baloo har reddet en skraldespand ud på gulvet, og der ligger skrald over det hele, så går du forbi sådan her... Ej, men I kan se, hvad han har gjort. Så går du bare forbi ham. Så det er mig, der bliver nødt til at være sådan... Baloo, hvad er det, du har gjort? Nej, prøv at høre her. Det er fordi, at jeg ved, det er hans instinkter. Han kan ikke gøre for det. Det er os, der har lavet en fejl ved at ligge en skraldespand på gulvet. Det ved jeg godt. Fartest. Alt for meget snak. Og den anden slags test, den her. Vi må lige se, hvordan den bliver. Det er kun 10 spørgsmål. Føler du dig klar til at have ansvaret for et andet menneske? Ja. Yeah. Din ferie bliver aldrig det samme. Er du klar til det? Nej. Okay, du er ærlig. Kan du nøjes med 3 timers usammenhængende søvn hver nat? Jeg er meget vant til at få lidt søvn. Men 3 timers usammenhængende søvn? Mika, det kan du ikke. Du er presset, når du ikke får 7 timers søvn. Så tryk nej, altså. Det er jo ingen mennesker, der kan. Det er derfor, man er så presset, når man bliver forældre, fordi man sover jo ikke. Er du klar til at køre stationcar? Nej. Hvorfor skulle man overhovedet køre stationcar? Vil du bare få en SUV eller en anden flot bil? Kan du skifte en ble? Ja, jeg har skiftet mange bleer. Kan du spise din mad 3 gange hurtigere, end du gør i dag? Ja. Kan du? Jeg spiser så sindssygt hurtigt i forvejen. Du spiser hurtigt, så det er fair nok. Men jeg kan godt spise endnu hurtigere. Kan du klare at høre den samme sang igen og igen? Nu skal I lige tænke på noget. Prøv at tænke på, hvor mange gange jeg har hørt Ikke Mere Mænd. Det er faktisk rigtigt. Over 1 million gange. Det kan jeg sagtens. Er du klar til at give afkald på dit tv? Ja. Jeg føler ikke, vi kommer til at give afkald på vores tv, men hvis det var, så ja. Kan du bevare overblikket i en stresset situation, hvor alt afhænger af dig? Ja, fordi jeg er typen, der er lidt mærkelig i min hjerne, har nogle ting heroppe, som gør, at jeg af en eller anden grund aldrig er stresset.
rigtig over til. Jeg føler altid, at jeg har tid, selvom jeg skulle have været i stedet for 5 minutter siden. Du er bare god i pressede situationer. Ja, jeg er god i pressede situationer. Ja. Sidste spørgsmål. Kan du acceptere, at dit hjem bliver et dagligt kaos? Jamen, det er det jo allerede, så ja. Ej, det er det ikke. Men ja, det kan jeg godt. Fordi jeg er opvokset i en familie, hvor vi har været 9 mennesker. Jeg har 6 søskende, og der var rod over det hele, og der var kaos. Få dit resultat! 3, 2, 1. Du er 70% klar til at blive far. Du kan godt begynde at overveje, hvor i hjemmet I skal indrette et legehjørne, og hvordan du vil skille dig af med dine ting, I ikke længere har plads til. Du er næsten klar til at blive far. Men Mika, det er mærkelig også fint nok. Test, det er fint nok. Prøv lige at høre, de sidste 30%, dem indhenter jeg jo de næste 4 måneder. Præcis. Hvis jeg smider gravid. Woo! Skide godt, Egon. Og prøv at høre, hvis man nogensinde har brug for hjælp, så spørger jeg da bare mine forældre, som har fået 7 børn. Jeg tror, du bliver den allerbedste far. Selvom den der test siger 70% klar, så det synes også bare, jeg 110. De er jo mærkeligt, de der teste. Du kan ikke sætte et tal på. Den kan ikke bare sige, at du er 70% klar til at blive far. Og en af spørgsmålene er du klar til at have en stationcar? Det var sådan lidt det. Jeg glæder mig så sindssygt ufattelig meget til at få en datter med dig. Same. Jeg glæder mig også til at blive forældre med dig. Det bliver fantastisk. Det bliver så smukt, at det bliver sådan halv dig, halv mig. Det bliver så mærkeligt, at der kommer et menneske til verden, som er 50% mig, 50% dig. Hun kommer sikkert til at få dine store, smukke, brune øjne. Og hun kommer sikkert til at få dine dårlige tænder. Og hun kommer sikkert også til at slå de værste prutter. Hvem er det fra? Som dig. Du siger, at jeg ikke slår så mange prutter. Ja, det gør du heller ikke. Nå, men det var faktisk meget sjovt. Det var faktisk virkelig sjovt. Vi vil gerne sige tusind tak for jer derude, som følger med. I har gjort det muligt for os at bo sammen og have den her karriere, som vi har, og at vi nu skal have et barn sammen. Okay, det lyder også lidt mærkeligt. Det er ikke jeres skyld, at vi kan få et barn. Det er sådan vores gener og sådan. Ja, vi vil også bare sige tusind tak for al jeres støtte og al den glæde, I viser over, at vi skal være forældre. Og al den interesse, I viser. Husk at tjekke den første kollektion fra Sisters Point XX Desiree. Der er link lige nede i beskrivelsen, eller også skal du bare smutte ind på sisterspoint.dk. Vi ses på søndag kl. 10. Hej hej.